You feel that? Feel what? The crash zone. Crash what? The crash zone. It builds suspense, uncovers evidence, foreshadows danger. Do you feel it now? Oh yeah. I guess I'll go and try and find a ladder. Hils på de nyeste medlemmer af iPhone-familien. iPhone 17-serien starter fra kun 3.799 kroner hos Telenor. Med i abonnementet får du også roaming i over 70 lande, så du kan blive fri som bedste. Telenor, gør det trygt. Få det hele uden at besøge dem alle. Få blandt andet 60-stjernede pålæg til 12 kroner. Cheesy yoghurt også til 12 kroner. Og Gul Pris har et bredt udvalg af hverdagsvarer, der prismatcher Netto. Min købmand, mere lokalt bliver det ikke. Selvom du prøver at ignorere det, så gener. Fjern det med Swiffer Duster. Swiffer fanger støvet med et enkelt strøg, selv på svært tilgængelige steder. Den fanger og holder på støvet som en kraftig magnet. Støvet forsvinder, Swiffer vinder. Husk, Min Købmand, Spar og Meny har masser af varer til dig. Hakket grise- og oksekød, koteletter eller en hel kylling 59,95. Kims nødder, Gestus eller grøn balance chips 14 kroner. Lotus toiletpapir eller køkkenruller 23 kroner. Tem guld skæreost 99,95. Priserne gælder hele juni. I Min Købmand, Spar og Meny. Det betyder ikke noget, om det ikke er blevet skyllet af eller lagt i blød, eller om du bruger hurtigprogrammet. Men det, der betyder noget, er, at du bruger den nye Fairy 30-Minute Miracle. Med den kombinerede kraft af vores 5 rengøringsgeler, takler den nye Fairy 30-Minute Miracle selv de vanskeligste madudfordringer. Nu betyder det virkelig noget. New Fairy 30-Minute Miracle, vores nummer 1 til genstridig madrengøring. Hvis du så prisen på denne IKEA Blompragt-lampe, så vil du ikke tro på, at den også er en Bluetooth-højttaler. Tak. Det smager en omgang til hele holdet. Smager af C2H5OH. Smager mere. Det smager sgu af... Ja, tak. Smager af yndigt land. Smager af... hjem. Carlsberg. Smager lidt mere af Danmark. Kompetent komfort. Højt udstyrsniveau. Ford Explorer fra under 250.000. Det kan betale sig at handle lokalt. Få blandt andet Kærgården original eller let til 15 kroner. En kasse Tuborg eller Carlsberg til 110 kroner. Og masser af hverdagsvarer, der matcher priserne i Netto. Spar. Hele Danmarks lokale supermarked. Oral-B ved, at uanset hvilke tænder du har, fortjener din perfekt og skånsom rengøring. Oral-B's runde børstehud tilpasser sig til dine tænder og renser, hvor manuelle tandbørster ikke kan komme til og masserer dit tandkød. For 100% renere tænder og sundere tandkød. Oplev IoT, vores hidtil bedste tandbørste. Testvinder ifølge Testfakta. Forkæl hverdagen med madglæde fra Meny. Lige nu får du Arla Cultura A38 til 9,95. Fresco ispinden til 19,95. Vi har særlige medlemspriser til dig med Meny-appen. 400 gram hakket oksekød til 35 kroner. Og husk, vi prismatcher hundredvis af varer mod discount. Kig efter hverdagspris i Meny. Meny. Vi holder af mad. Med mig bliver du så himmelsk, at selv stjernerne får hjemmevæg. Det er det indeni, der tæller. Jeg har kun 2 ingredienser. Vil du have mig? Tag mig. Arla Karolines køkken. Hvidt flødet.